Jeg vil vise dig, hvordan du steger din bøf perfekt. Du har mulighed for nede hos slagteren at købe et helt stykke og selv skære dine bøffer, så du selv kan bestemme tykkelsen på dem. Her der har jeg et stykke oksefilet med en lille fedtkant, og jeg vil nu stege 3 forskellige bøffer. En som der er gennemstegt, og en der er medium, og en som der er rød. Jeg starter med at lave 3 fornuftige bøffer. Det, der er afgørende for, at man får et godt resultat, det er afstanden til kullene og varmen på grillen. Så det kan være svært at give en præcis tid på, hvor lang tid bøfferne skal have. Men jeg vil undervejs prøve at fortælle, hvordan man kan se, om bøffen er ved at være medium eller rå. Igen så skal det være sådan, så at man kun et kort øjeblik kan holde hånden over kullene, så er man sikker på, at den er varm nok. Til sidst under stegningen, der krydrer jeg det med salt og peber. Man kan også vælge at gøre det, inden det bliver lagt på grillen. Det er tid til at vende bøfferne, når man kan fornemme, at der er kommet stegeskorp på siden, der ligger mod kullene. Og det giver også sig selv, den skulle gerne sådan nogenlunde slippe resten. Giver vi den lidt salt og peber. Et godt tips, hvis man er lidt usikker på, hvor lang tid de skal have, det er, at jo blødere bøffen er, jo mere rød vil bøffen være. Så hvis man går op i den anden ende, jo hårdere bøffen er, jo mere gennemstegt vil bøffen være. Hvis man ønsker, at sin bøf den skal være rød, så er det ved at være tid nu. Den er stadigvæk blød, det vil sige, at den er forholdsvis rød indeni. Og hvis vi tager den over på brættet og lader den ligge et øjeblik og trykker på den, så vil man kunne se, hvor blød den er. Om lidt så kan vi sammenligne med den, som er medium, og så se, at den er en lille smule hårdere. Man kan også se det ved, at kødsaften er rød, så er bøffen også rød indeni. Hvis saften den er klar, så er bøffen sådan cirka medium. Og igen så krydrer vi på begge sider af kødet. Så har vi den bøf, der er medium stegt. Den er en lille smule hårdere. Det er svært at sætte i tid på, men den skal cirka have en tredjedel længere tid, end hvis man ønsker bøffen, den skal være rød. Så er vores sidste bøf færdig. Vi har 3 forskellige. Vi har en gennemstegt, som er meget hård i konsistensen, når man trykker på den. Vi har den, der er medium. Den har en lille smule modstand, men knap så meget som den, der er gennemstegt. Så til sidst har vi den, der er rød indeni, og den er meget blød. Hvis man kan sætte tid på det her, så er det cirka for 2 cm bøf. 2 minutter på hver side, hvis man ønsker, at den skal være rød. Cirka 3 minutter på hver side, hvis den skal være medium. Og 4,5 til 5 minutter, hvis den skal være gennemstegt. Men igen afhænger det af, at der er godt varme på grillen, og at resten er tilpas tæt på kullene. Her vil vi kunne se den gennemstegte bøf. Og her har vi den, som er stegt medium. Og så har vi den, som der er rød.